Nå, men vores statsminister, vi står her ved borgen igen, lige overfor ved Gamle Strand. Men vores statsminister og regeringen opfordrer jo folk til at drage i, jeg vil næsten kalde det hele krig i Ukraine, opfordrer folk til at sige, at du gerne må slå russer ihjel, men du må ikke slå andre ihjel. Altså, jeg synes ikke, man har lov til at slå nogen mennesker ihjel. Og det, så skal jeg bare spørge, plejede vi ikke at straffe folk, der drog i Syrien, altså danskere, som tog til Syrien dengang, plejede vi ikke at straffe folk for at tage ud for at slå andre mennesker ihjel? Hvorfor fanden har folk så lov til at rejse til Ukraine for at bekæmpe de russiske styrker eller befolkningsgrupper? Så det kan man jo spørge sig selv om. Altså, jeg ved bare, at den kone, hun er pindegal. Altså, nu ved jeg ikke, om hun stadig er i live, eller om det er en robot, der sidder derinde. Jeg ved det ikke. Men tanken, den er appellerende stadigvæk. Så nu skal jeg over og mødes med nogle af de andre herovre. Jeg håber, at nogle af fredskæmperne, de er her. Jeg har aftalt med nogen, vi skal mødes i dag. For der er en demonstration herovre også for stop mod forskelsbehandling af de flygtninge, fordi at... For man kan sige, ifølge regeringen, så er det et ukrainsk liv, en ukrainsk flygtning er åbenbart mere værd end en syrisk flygtning, eller en afghansk flygtning, eller en palæstinensisk flygtning. Der er det åbenbart, at hvis man kommer fra Ukraine, så kan man få gratis pas, man kan få guldtoilet, du kan få folks huse, han har sagt, du kan få guld og grønne skove. Og jeg siger ikke, det er synd for ukrainerne. Men først og fremmest, så er min støtte altså til dem i Donetsk og Lugansk områderne i det helt østlige Ukraine. De udbryderrepublikker, der er i Øst-Ukraine, hvor der primært tales russisk og ikke ukrainsk. Og så må jeg også sige, at jeg skrev jeg tror hun er ukrainer, men hun taler også russisk. Jeg talte i hvert fald med en kvinde her, eller skrev med en kvinde her til morgen. Og hun fortalte mig altså også, at det er rigtigt nok, at ukrainerne og russerne er ét folk. Det er ikke to folk, det er ét folk med to forskellige... sprog, som minder om hinanden, og så også Hviderusland, altså etnisk set, at de er en del af Rusland, de er bare blevet delt op. Jeg mener, Vesten har som sådan oprettet, at der skulle være en stat, der hedder Ukraine, og en stat, der hedder Hviderusland, altså Belarus og Ukraine. Men nu kan jeg se her, færre flygtningepolitik for alle hedder arrangementet. Velkommen til! Det er også vildt at tænke på. Vi har ikke været så mange her siden Men in Black. Vi har ikke været så mange siden Men in Black. Altså, hvad fanden sker der? Ja, det er Zelensky, der er nazisvin. Det er ikke russerne, der dræber folk. Alle os, der står her, at der ikke er nogen mennesker, der flygter for sjov. De politiske frustrationer, som mange af os har oplevet... Men det er kun Ukraine, men det er bare sjovt at tænke på, at der kan komme så mange mennesker, når det er noget regering. Det kan være, at regeringen selv har oprettet den længe. De står garanteret bag. Jeg tror det. Sponsor. Ja, ja, det er interesseorganisationer. De står der sikkert bag det her. Og sin anden Lahiri, hun er der også en i debatten. Ikke? Ja, det gør sådan, det passer om. Men jeg ved med, at den her demonstration, at den er arrangeret af regeringen, for ellers kommer der ikke så mange, når det er Men Black eller Malou eller de andre mand. Det er udtryk for acceleration. Det er udtryk for, at noget af det, som der bliver råbt op om i årtier, faktisk pludselig er blevet relevant. Andres, de råbt op om det videre til beskyttelsesdirektiv i årtier, og vi kan det lige. Nej, jeg optager kun den. Du kunne jo for YouTube bare lige sådan en 360 grader vinkel. Der faktisk er mange flere muligheder. Særloven, sådan noget, som er specielt at være stolt af. Så har vi løgnfrossen. Så er det, vi skal råbe fri Palæstina. Ja. Ja, det kommer man jo starte med. Man kan også spørge, hvordan har du det med at lyve 4-7? Altså dagligt, hvordan har du det med at lyve? Altså ligesom Tandhold, der har hjelm på, og hans kollega har hjelm på, så står ukrainerne og vinker, og går ud og shopper. Ja, ja. Så går ukrainerne ud og shopper, mens Tandhold mener, at der skulle være så farligt. Sådan kunne det ikke være, at steriliseringen skal have bordet for alle, uanset om man kommer fra Ukraine, eller om det er stedet for Syrien. Hør! Jeg vil
Du gør det meget bedre, Peter. Du har ham der på scenen. Slava Russia. Her på pladsen skal jeg da lige skynde mig at sige, at der vrimler med politikere og andre. Skal vi kalde dem landsforrædere? Skal vi kalde dem kollaboratører og medløbere til Agenda 2030? Klistermærket er fjernet fra det at holde afstandskrav. Nu sender man danskere til Ukraine. Det er åbenbart det nye Syrien. Men de folk, der tog ned for at kæmpe i Syrien for deres land, det blev kaldt jo for landsforræderi. Bør man ikke gøre det samme, hvis det er folk rejser til Ukraine for at dræbe mennesker, altså? Bør man ikke også betragte det som syrienskriger eller ukrainekriger, altså? Det er grotesk, men altså, jeg overgår ikke at være vred i dag. Jeg synes bare, det er fuldstændig dybt godnat. Det er fuldstændig fjollet. Herinde var vi inde i går, her var dronningen, som jeg heller ikke ved, om jeg er i live. Eller om det er en anden dame, der sidder der. Om hun var inde her i går og til sådan noget audiens. Okay, prøv at se, hvor mange cykler der er. Prøv at se, hvor mange cykler, der holder her. Plejer der aldrig at gøre. Nå, men jeg skal fortælle jer, husk på, ens intuition er jo sand, så jeg kunne scanne energierne i højre hjerne halvdel. Jeg kunne scanne energierne herover, og jeg bliver lige nødt til at fortælle en lidt sjov ting. For det første talte vi med en jyde fra Skive, som selv havde indvandrerbaggrund, altså anden etnisk baggrund. Og folk er jo trods alt meget søde her. De er desværre meget hjernevasket, men nogle af dem er der trods alt søde at tale med. Så vi talte med en, jeg tror hun var kurder, og hendes veninde, som var fra Skive af. Ja, hendes veninde var så pakistaner, ikke? Dansk pakistaner, men de var meget søde at tale med, trods alt. Der er der nogle gange, man lige kan tale med, som, hvor det ikke er helt en dårlig tone. Men nej, det jeg skal fortælle jer helt ganske kort, det er, at når man mærker jo højere anden halvdel, og man kan mærke andres energi, så kan man også hurtigt mærke, om der er en god vibration eller en dårlig vibration. Og jeg har blevet da nedstiget af en anden etnisk fyr, jeg tror omkring 30 år, altså jeg ved da godt, at det masser godt ud, alt det der, ikke? Altså beundring, min udstråling og så videre, men altså, jeg synes alligevel bare, det er lidt vildt. Altså, det er det samme, jeg oplevede på højskolen. Nu er det bedre at administrere det, nu er det bedre ligesom at kunne takle sådan, hvordan det nu forløber, hvordan det forholder sig. Men hvad vil jeg sige med det? Det var bare, ja, han stod lige ved siden af mig, og du kan simpelthen se, det er så tydeligt på mænd at se, når de enten er sure på folk, eller er interesseret i en, ikke? Uanset om det er mænd eller kvinder. Det er altid det, der er så sjovt. Nå, der har vi lige politiet her, som I kan se. Men ej, det er jo sjovt. Ja, jeg skal faktisk hjem og spise middag hos en fredskæmper i aften. Det gengæld i Søborg. Det bliver rigtig hyggeligt. En af mine veninder, jeg ikke har set siden vi var i Odense til bysættelse. Og men det var tilbage i januar måned, nu er vi i marts. Hvis man er også sjovt at se den her fyr med indvandrerbaggrund, som ligesom til sydlandene var interesseret, og det tager jeg godt at sige, altså. Husk på, en intuition bekræftet, altså en intuition to gange, det er altså en bekræftelse. Det er på samme måde som to eller tre fejltagelser, det er også bevidst. Så kan man også sige, at en intuition, en mavefornemmelse to eller tre gange, den er altså også en bare bekræftelse. Så stol nu på jer selv, stol nu på, hvad du ser inde i dig selv. Stol på, når du scanner en energi, så stol på, at, og det er ikke for at dømme folk, uanset om det er godt eller dårligt, men stol på, at det er det rigtige, du ser og mærker, uanset hvad du er opdraget med. For vi er meget ødelagt af Matrix, vi er meget ødelagt af den her forskningsverden, men vi har også muligheden for at bryde ud af den, hvis man tillader det. Og jeg tillader det, altså ligesom det her conspiracy, jeg tillader det altså, at der er alt muligt mellem himmel og jord, og troen kan flytte bjerge. Og jeg taler ikke kun om den kristne tro, jeg taler sådan om vandmandens videnskab. Skal vi kalde det? The knowledge of Aquarius. Den her nye tidsalder, den nye æra, vi går ind i. Og ja, så venter vi på Gesara Nesara. Den her global freedom for hele verden, for hele menneskeheden. Og den skal nok komme. Det er utroligt, den er så mørk, den her hele tiden. Der er virkelig det der med, når ved solnedgang her. Så det skal nok blive vældig interessant. Nu skal jeg hjem og spise middag hos en af mine rigtig gode venner der. Jeg spørger, det var lidt sjovt.
Det er så sjovt, det er så tydeligt at se på mænd, når deres kropssprog er lænet mod en. De står ikke og kigger i deres telefoner. Hele deres kropssprog er simpelthen lænet mod en. Hele fødderne og deres brystkasse er vendt mod en. Han stod ikke og kiggede på scenen, han stod og kiggede på mig. Altså, det er det, jeg siger, en bekræftelse. Altså, en instruktion to eller tre gange, det er fandme en bekræftelse, kan jeg godt fortælle jer. Jeg gik over og hørte Janne og prøvede lige at se sådan, og han så ikke dårlig ud, lad mig sige det sådan. Brune øjne, det har jeg jo selv. Der er noget stærkt over det, men altså, man får, hvad man beder om. Du er de tanker, du sender ud. Du er de handlingsmønstre, du sender ud. Altså, hvis I vil høre om det sidste nye fra Ukraine, som, altså, as far as I know, så vidt som jeg ved af det, så er Zelensky altså stadigvæk i Ukraine, men har lavet green screen, så det forestiller altså præsidenten i Ukraine, nazistyret, ikke? Altså, det skal forestille ham med komikeren i lakkerlæder. Ja, han har klædt sig ud som kvinde og så videre, og sådan rigtig en SM-dulle. Og det er det, som satanisterne gør. Det handler ikke om transvestitter eller noget. Der er ikke noget galt i at være transvestit, men der er noget galt i at være agenda 20-30 person, lad mig sige på den måde. På samme måde som når de eksperimenterer med alt muligt og klæder deres børn ud i de modsatte kønstøj. Altså, du ved, altså de tvinger børnene til det. Det er ikke fordi børnene, det er noget andet, hvis børnene selv har valgt, så er det fred værd med det. Eller hvis de er homoseksuelle, ligesom jeg er, altså det er jo fint nok. Det er den der agenda 20-30, det er den der grønne omstilling, the green environment, det er den, jeg ikke kan lide. Når man misbruger det, og man tager alle de gode værdier og gør dem om til noget andet. Altså pakket ind som noget pænt og ordentligt, ikke? Nå, men Zelensky, han er altså stadig i Ukraine. Det skal forestille sig, at han ifølge løgnpressen, MSM, altså mainstream medias, det skal forestille sig, at han er i Polen og har søgt tilflugt der, men det er han slet ikke. Og ja, han dræber sin egen borger og bruger børn som skjold. De brænder dokumenter for at fjerne oplysninger om biolabs, human labs, og over børn og kvinder forsvinder i Ukraine, og hvad der gemmer sig ned under deres undergrund. Det er helt bevidst. Så, og hvad der ellers, så er der alt muligt, der er blevet chefer, alt muligt, der er blevet politimænd, som før har været nazister. Altså, der er så tydeligt beviser på det. Altså i alle ukrainske kommuner, det er vanvittigt. Og det er vanvittigt, at vi støtter sådan et land med brøndbefarver, som... Og kunne se herover er der også noget med at støtte Ukraine og sende penge til styret. Fordi det er det, man gør. Man sender penge til det ukrainske styre. Pengene går bestemt ikke til det stakkels folk. Det gør det ikke. Og lad mig sige på den måde her, der er ikke nogen ukrainer, der er blevet dræbt af russerne. Det er helt, der er ikke nogen ukrainer. Altså, russerne går ind og giver mad, og russerne befrier Ukraine fra det her helvede. Det må jeg bare sige. Det er altså ikke, det andet er altså ikke tilfældet. Bliver jeg lige nødt til at skynde mig at sige også. Meget virkelig at slå fast. Nå, hvad er ellers oplysningerne? Det er, at... jeg skal lige tænke mig om, hvad jeg ellers set... Jamen altså jo, altså det der med, at befolkningen bliver tortureret, og også ukrainer, der er imod det her, eller imod krig, og som ikke ønsker at blive slagtet, de bliver slagtet i deres eget land. Altså det er derfor, jeg spørger, er Ukraine det nye Raqqa, ligesom i Nordsyrien, hvor Islamisk Stat ville oprette deres uhyggelige hovedstad, altså. Fordi vi ved da både ISIL og Kiev-styret og Azov-bataljonen, De er blevet sponsoreret og støttet af Vesten. Dem, der går ind og dræber deres egen borgere. Det er det, der er så sindssygt. Af vores egen regering. De er selv nogen, som støtter det her. Altså, det er fuldstændig sindssygt. Men altså, lad mig sige på den måde her. Det der teater, både teateret og det der børnehospital i Mariupol, hvad hedder den, nede i det sydlige, nede ved Azov-havet. Det ligger lige ved sådan et Sortehavet. Det er sådan en lille del, der ikke hører til Sortehavet, som er sådan en ukrainsk havneby. Det er da også Kiev-regimet. Kiev-regimet og Azov-bataljonen. Azov-bataljonen, det er ukrainer, der er blevet sendt til Donetsk. Det er det sydlige del af Donetsk-republikken. Eller den er udbrudt af republik Donetsk, hvor de har været inde og slagte både russer og ukrainer. Navnet de russetalende. Det er fuldstændig, det er virkelig diskrimination. Det er etnisk udrensning, det her. Og så må man ikke glemme, at det er et folk. Ukraine, Rusland, Hviderusland, det er et folk, altså... Altså både etnisk set og historisk set også. De var sammen under kejserriget, de var sammen under Kiev,
riget dengang for 500 år siden. De var sammen i Sovjetunionen, og nu er Ukraine så et land. Men jeg mener, det er Vesten, der har oprettet Ukraine gennem Sovjet, fordi Vesten jo også styrede Sovjetunionen. Vi skal lige huske på, Sovjetunionen var jo ikke særlig god. Det er kun det nye Rusland, der er blevet godt. Sovjetunionen og Vesten, der styrede banksterne det sammen, og legede, at de var uenige med hinanden. På samme måde som Israel og Iran, hedder det, som også kan foregive at være gode venner, altså dårlige venner, men egentlig er gode venner indad til, altså vi tæller eliterne, ikke også? Der er Iran og Israel altså også gode venner. Det er faktisk, vi går lige her i strøget herinde ved lige sådan en stor kanikestræde og rundetårn. Jeg synes, det er meget godt gået, at når man ligner lort i dag, når jeg selv føler, at jeg ligner lort, at man får alle de her elevatorblikke af alle mulige fyre, navnligt de etniske. Jeg synes godt, det er lidt uhyggeligt, både interessant, men uhyggeligt, at den energi, jeg sender ud, og den der fascination, jeg selv har, den spiller sgu også af. Godt nok på en positiv måde, det er så dejligt, at man ikke er illeset. Det er kun, når jeg åbner munden, jeg er illeset, ikke også? Når man har de her såkaldt konspirerende holdninger, og jeg ser noget anderledes både på covid-pandemien, skulle vi kalde det, og Ukraine-krisen. Jeg vil ikke kalde det... Vi kan godt blive enige om, det er en borgerkrig, men jeg vil ikke sige, det er en invasion fra russisk side. Det er det ikke. Nå, men anyway, jeg fik altså lige et elevatorblik af en flot etnisk fyr herovre. Så altså, jeg synes, at det er utroligt, at det ikke kan lade mig være i fred. Men altså, jeg er også selv manifesteret, ikke? Jeg skal huske på, man er sine tanker selv. Man er kun de tanker, man sender ud, og det, man er, hvad man gør det til. Jeg vil bare sige, kæft for kontrasterne mørke her. Det er det virkelig. Så nu skal jeg bare en tur til Søborg her, det bliver spændende at se. Det tager mig også lige en halv time, men så bliver jeg inviteret på løgsuppe her til aften. Det er bestemt heller ikke dårligt. Løgsuppe, jeg kan spise hvad som helst. Jeg er jo ikke ligesom andre drenge, der ikke har lært at spise grøntsager og frugt og grøntsager. Altså, jeg kan vældig godt lide det. Jeg spiser så stadig kød og kylling og sådan noget, men det er fint nok med variation, ikke? Altså min kost, min diæt, altså det, bare man spiser varieret, og man får motioneret og sådan noget, man holder sig i nogenlunde god form og sådan noget. Det gør altså også, at man har et rigtig godt immunforsvar. Og det er netop også det ord med immunforsvaret, som de har prøvet at tage fra os. Så ikke også immunforsvaret. Det er altså noget, vi selv har. Vi behøver fandme ikke en dødsprøjte, en såkaldt vaccine for at... Ja, det er bare så vigtigt, at man ikke glemmer det. Det gør man ikke som, når man er vågen. Vi glemmer ikke, vi så det for. Vi kan godt huske 10 år tilbage, hvad fanden det var, vi fik ørerne tude fulde af. Men alle de andre her, de glemmer jo bare. Det er bare holdningshopper jo. Det er bare dem, der følger trop og gør... What they've been told. Altså, fordi medierne siger det, fordi at kommunerne og regionens chef, hans, altså hvad hedder det, ja, og læger og sygeplejersker siger det, som er blevet betalt for det. Vi andre kan altså godt tænke selv, vi andre, vi bruger vores egen intuition og sensning, altså, det gør vi altså.